Action. Lad os prøve igen. Lige vågnet her, min stemme rusten, det vidste jeg ikke. Action. Det lød ikke særlig inspirerende der. Lad os lige prøve igen, jeg får for noget drik. Det er fordi jeg oplæser. Jeg oplæser meget nu. Så men jeg går også en lys og sådan noget. Lad os lige, jeg er op nu, som I kan se her. Klokken er lidt over 9. Jeg har trykket en enkelt gang på slummerknappen her. Jeg har blandet noget mere saft, men det gør jeg altså ikke lige nu. Jeg har rykket min saft. Det står sådan i rækkefølge, jeg drikker. Lad os få drukket den her. Den hører jeg ikke til køleskabet. Skal blande mere saft her, kan gøre det, før vasker tom. Jeg har lavet det der ravioli, tror jeg, den smager også godt. Den skal jeg lige fat i. Det er den der ravioli med grøntsagsfyld og kødsovs. Den er så mere krydret. Jeg tænkte på, at man kunne smide to skiver ost i den. Nej, når man opvarmer det der ravioli, så tager man bare for at give den lidt mere smag, så tager man bare en skive ost i. En enkelt skive ost i, eller to. Jeg tror bare, en skive ost vil være fint nok. Man kan også putte et frossen pølse, men en pølse, man har tøget op. Yes. Man kan tøge sådan to pølser op her, og skære i nogle små skiver. Og putte i, og så putte to skiver ost i også, så er det jo sådan luksusudgaven. Yes. Men jeg tror, det er onsdag i dag. Mine dage ligner meget hinanden, som I kan se. Det er jo ikke meningen, jeg skal optage hver eneste dag, og lige efter de vågner der. Det har jeg også gjort lang tid nu. Det koster altså ikke noget, og det koster ikke noget at optage video. Det koster kun den tid. Det koster den tid, det tager mig. Lidt koster, fordi jeg gemmer mit video på... lad os bare... Når vi skal ikke herude. Jeg gemmer jo mit video på sådan en ekstern harddisk. Det koster selvfølgelig lidt. Så men det falder jo hele tiden i pris. Nej, sådan en koster... Skal jeg sige 800 kroner for 5.000 gigabyte. Yes, men ikke, lad os lige få åbnet, vi skal have noget lys og luft ind. Det bliver sådan skal jo, det er det første, jeg gør. Vi skal have noget luft og lys ind. Det kan være allerede om 20 minutter, jeg begynder at sidde og læse, så skal jeg jo lukke igen, ja. Lad os starte med at få lidt luft og lys ind, fordi så skal jeg læse op inden for en halv time, og så skal jeg lukker jeg op igen, ja. Mens jeg sidder og læser højt, så lukker jeg døre og vinduer på min stemme. Så det er det første, der skal have luft ind. Yes, noget luft og lys. Nej, nu klokken er 9:10 nu. Og det kan da være, at om 20 minutter, jeg går i gang. 20 minutter går jeg i gang med at læse måske, fordi jeg har ikke noget at lave jo. Men jeg skal lige vågne. Men jeg kom tidsnok til sengen i går, derfor at du ikke står, jeg stopper der kl. 1 om natten.
Men jeg tror, jeg skal finde ud af noget med fra klokken 11, men klokken 11 og 9 om morgenen, så skal jeg så kun tænke på at hvile og slappe af. Altså, det betyder bare at ligge og se fjernsyn, YouTube eller Netflix eller andet. Men går, hvad jeg ved at læse, så må jeg så bare starte endnu tidligere. Så må jeg starte, jeg starter klokken 7. Klokken 7 om aftenen med at læse det her. 7, 8, 9, men så havde jeg så også pause. Så vi finder ud af, hvad jeg gør her. Det er så onsdag den 11. august. Jeg kan se, at mit YouTube-penge er på vej, men det er først den 25. Der er der er 14 dage til det. Så nej, jeg tænker mig bare at fortsætte med at læse det. Det gør jeg. Jeg skal lige vågne. Jeg begynder nok lige om 5 minutter. Jeg skal lige have 10 minutter til at vågne i hvert fald. Så jeg ikke sidder helt søvndrukken. Jeg har taget sådan en stak fra her. Det er dem, jeg ikke har læst. At de serier. Det er ikke dem, jeg ikke har læst, men serier, jeg ikke har læst. Jeg har lavet sådan en sædel her. Jeg har lavet en sædel af serier, jeg har læst fra. For eksempel det, jeg læste før Cowboy Texas. Er det meste, jeg, hvis jeg ikke får læst, det er så kæmpe opgave. Jeg har ikke engang læst 40 endnu. Jeg har ikke engang læst 40 af dem, så det her, det er nogle serier, jeg ikke har læst. Og så er der et par, som jeg har læst, som der lige er to tilbage. Jamen, de her to, er der lige to serier tilbage. Læser jeg dem, så er lige to spider, det er sådan noget agent, halløj. Og så er der kun to King Kong, jeg har ikke læst nogen af dem, så lige få læst dem, så er lige kun to-tre tilbage, lige få dem læst, fordi så bliver der ikke så mange forskellige, så er der kun sådan nogle store, så er der for eksempel kun sådan noget Kalara tilbage. Kalara Spion, så er der to serier her. Så er der Gunfighter her. Så når jeg får læst de her, Neo Kid og jamen, så er der ikke, så er kun to serier her tilbage. Big Bull er der her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 Big Bull tilbage. 2, 3, 4, 5, 6 Neo Kids. Så er der en masse forskellige krigsserier. Det vil tage noget tid. Det kan jo tage mig flere måneder, inden jeg får læst, gider læst det her. Og så er der alle de der klædte kampflyver, den største kommando er den anden største, over 700 de her. Jeg har kun læst to af dem, så når jeg har læst 70 af dem, så er det 10%. Så men nu er der ikke nogen, der siger, at jeg skal læse det hele, jeg skal ikke bruge 50.000 kroner på at købe de her. Det har jeg jo heller ikke, så men det kommer til at koste altså at dele 1.000 kroner, det vil jeg gøre. Så jeg skal hele tiden købe lidt, hvis jeg skal have nyt. Det har jeg også. Jeg har bestilt for 500 kroner mere. Men jeg skal så også have penge til andet noget. Det der siger, altså hver gang jeg har en 1000 kroner seddel eller to på min bankkonto, så skal jeg så ikke købe et eller andet for det, fordi jeg bliver nødt til at have nogle penge. Rådighed. Jeg bliver nødt til at have 5-10.000 kroner. Altså min mål var, havde jeg bare her mit nære mål, hvad havde jeg? 5.000. På min bankkonto, så 2-3.000 kroner på. Jamen, det er penge, jeg bare skal have, hvis jeg bliver syg eller sådan. Så jeg kan ikke blive ved med, det kan man jo altid gøre. Altså, man kan altid gå ud og købe et eller andet der. Man kan altid købe sig fattig. Ja. Så uanset hvor mange penge man har tjener, kan man jo altid gå ud og købe et eller andet, eller købe noget online. Så man bliver nødt til at beslutte sig for, at jamen, jeg skal have mindst 7.000 altid til rådighed. Hvis jeg bliver syg eller et eller andet, nødt til at have et eller andet minimumsbeløb, der passer til ens økonomi. Ja, for mig er at 7.000 kroner mange penge. For nogle mennesker er det jo ikke særlig mange penge, hvis de har hus og bil og to biler og både og imod, så skal de måske have 100.000. Eller 200.000. Så
Nej, man kan jo regne ud, hvor mange sådan penge man bruger i udgifter hver måned. Så kan man jo så sige, hvor mange penge skal man have, hvis man skulle have penge til ens udgifter et helt år for eksempel. Ja, hvor mange penge bruger man til ens faste udgifter plus mad til et helt år? Det for mig er det jo, ja for mig er det jo det er 12.000 gange, altså hvis jeg bare skulle have penge til et helt år. Det er 12.000 om måned bare til udgifter. 12.000 gange 12. Ja, det er 144.000, og så... du ved ikke, 3.000 om måneden plus 36.000. Ja, det er 180.000. Altså, hvis jeg skulle have penge helt over til mine udgifter, lån og 3.000 kroner om måneden til mad, så skal jeg spare 180.000 kroner op. Så jeg er på førtidspension, og jeg har ikke sådan specielt, jeg har sådan nærmest ikke specielt mange år. Jeg har selvfølgelig 7.000 om måneden til lån. Det har jeg. Men altså andre mennesker, de har jo mange flere udgifter end 12.000 kroner. De har måske 20.000 kroner udgifter. Og måneden meget, meget mere også. Ja, de har 20.000 kroner om måneden. Gange 12, jo, så det er jo 240.000. Og så skal du have 5.000 om måneden til mad og lommepenge. Det er 60. Plus 60.000. Ja, det er 300.000. Det kan man roligt gøre. Man kan så roligt spare 300.000 op. Altså, hvis man har udgifter for 20.000 og skal have 5.000 kroner til mad og sådan noget. 5.000 er altså ikke særlig mange penge. Hvis det er mad og benzin og sådan noget ting. Hvis der skal også være benzin, mad og benzin og lommepenge og tøj og transport og sådan noget. Så 5.000 er altså ikke særlig meget. Så er det altså... så er det måske 2.000 kroner til benzin, og så er det 1.000 kroner til noget andet noget, og så er der 2.000 kroner til lidt billig mad i Netto og ravioli på dåse. Altså 5.000 om måneden, og tal ting, det er altså ikke at gå ned i hjemme og købe for 1.000 kroner. Hvis man også skal have benzin og alt muligt, så. Så man kan altså roligt spare 100.000 op. Altså for det man har sparet 100.000 kroner op, så har man jo altså... man har jo ikke engang penge til ens udgifter 10 måneder, jo. Så det kan man jo prøve at regne ud, hvor mange penge man skal have, bare for at have et år. Så for mig var det værd, det var 180.000. 12.000, altså bare for at have til min lån og sådan nogle ting. 12.000 om måneden cirka, gange 12, ja 140.000, men det er altså også kæmpe beløb, for det er 7.000 om måneden jo, det kunne jeg jo trække det fra, så det er 12.000 minus 6.000, jeg kan komme helt nede på 6.000 kroner, min normale vil være gange 12, 72.000, 80.000, Nej, det hvis jeg ikke havde omkring 100.000, men når jeg kommer ned med de lån, så hvis jeg har 100.000, så har jeg penge til 12 gange husleje og elregning af mine faste udgifter. Så på den måde vil jeg godt spare nogle penge op. Sådan at jeg har nogle, jeg kan klare mig mere end bare et måned. Jeg har jo ikke engang penge til et måned. Altså hvis min førtidspension stopper på en eller anden måde, jamen så har jeg jo, jeg har ikke engang penge til et måned. Jeg har jo ikke penge til min husleje næste måned eller noget som helst. Så på den måde har man et par måneder lige at køre på, hvis der sker et eller andet dårligt. Så... men jeg fylder jo 55 år. Jeg fylder 55 år snart, og når jeg fylder 68, så kommer jeg på en folkepension. Yes, nu har vi ikke mere tid. Kan I have en god dag?